Når vi har vores honning i vores honningspande eller tønder, eller hvad vi nu opbevarer det i efter høsten, så begynder glukosen i honningen at krystallisere. Den proces, den vil vi gerne styre som biavlere. Vi vil gerne have normalt så mange og så små krystaller som muligt, fordi det giver den der smørbare, finkornede honning, som mange mennesker godt kan lide. Men på et tidspunkt, så tapper vi honningen. Og der vil krystallerne blive ved med at vokse nede i glasset. Nu bliver de ikke forstyrret mere af vores røring. Og så vil de på et tidspunkt normalt begynde at vokse sammen til et slags tredimensionelt netværk af krystaller, eller et gitter, som vi kalder det. Indimellem alle de sammenvoksede glukosekrystaller, der ligger så de dele af honningen, de elementer af honningen, som stadigvæk er på flydende form. Det vil sige vandet, fruktosen og alle de andre ting, som også er i honningen. Det er kun glukosen, som krystalliserer normalt. Hele den der suppe, den ligger så inde i gitteret og bliver ligesom holdt på plads af gitteret. Vi har 2 honninger her. Begge 2 med et stærkt gitter. Jeg kan nærmest høre det, når jeg banker på den med skeen. Det her det er en virkelig hård honning, en sønderjysk skrafhonning. Super stærk gitter, rigtig tør honning, masser af glukose. Vores forårshonning, som jeg nævnte lige før, den har også et fint gitter, den er mat i glasset, den holder formen, når man tager af den, men den er smørbar. Måske kan man fornemme det. Gitteret er ikke helt så stærkt og helt så udviklet som i den her rigtig glukoserige, rigtig tørre honning. Hvis man rører sin honning rigtig lang tid i krystalliseringsprocessen og tapper den på glas meget sent, så vil næsten al glukosen være krystalliseret ved tappetidspunktet. Og glukosen vil ikke kunne danne et sammenhængende gitter nede i honningglasset. Så får man ikke en honning, der står mat og fast i glasset, men man får en honning, som består af 1 milliard enkeltstående glukosekrystaller og så noget vand ind imellem dem. Den honning vil være meget mere flydende end en fast honning med gitter, og den vil stå blank i glasset og skride sammen, hvis man tager fra den. Det er det, vi kalder overrørt honning og biavlere. Det lyder nogle gange meget frygteligt med overrørt honning, når man snakker om det i lokalforeningerne. Men det er et rigtig lækkert produkt, og i mange lande laver man det med vilje, fordi man ikke rigtig er god til honningbehandling, sådan som vi er her i Danmark.